Velkommen til den her video, hvor der i dag der kommer en ny opdatering i Fortnite, så den skal vi ind og kigge lidt på. Jeg har ikke set, jeg ved ikke om der er nogen steder der er patch notes. Det var der heller ikke dengang sæson, hvad hedder det, dengang chapter 2 kom ud. Der kom heller ikke nogen patch notes. Og det er lidt ærgerligt, for dem kunne rigtig godt lige kigge i, sådan at se hvad der er sket. Jeg håber at de har gjort et eller andet med FPS'en, så det føles mere smooth. Og så håber jeg også, måske at der er kommet et eller andet rotation. Jeg ved ikke om det er det, jeg har ikke set noget på Twitter eller noget som helst. Og så håber jeg også lidt, at der på en eller anden måde, fordi jeg har ved at kigge på det der med XP. Og der skal, man skal virkelig, virkelig grind meget, hvis man skal i level 100. Så jeg håber, der bliver lavet noget om på det. Jeg ved ikke om det er gjort. Men jeg har simpelthen fået en gave her af Sejleren 55 understreg. Og hvad er det? Det er Skoldtuberen. Ham tager vi simpelthen på. Hvad er det mere? Challenges. Nå, så kan vi få den der Ghost Portal der. Ah, okay. Nice. Der kommer en ny style til ham her. Den der. Der synes jeg altså, jeg kan meget godt. Ja. Dansk. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her. Og den gad jeg godt, der var kommet til Skull Rangeren også. For hende har jeg her. Og hende havde jeg også sidste år, hvor hun hen der. Der er altså ikke kommet en tredje til hende, og det er lidt irriterende. For jeg kan meget godt lide den der hvide farve. Så ham tager vi det lige på. Og så jeg har pickaxen. Den er, hvad hedder den? Den der, det fælles. Ja, og så er den, der er kommet sådan en der også. Okay. Sådan af den. Hvem er jeg giver? Hvad med FPS? Ved man om det kører bedre? Det siger alle folk. Okay, det er jo positivt. Jeg har slet ikke set, hvad der skete i dag. Det ved vi, der er ingen patch notes. Der er ingen, der ved det. Men der er sket noget. Det kan godt være. Det finder jeg vi jo ud af. Jeg har med FPS'en, siger folk i hvert fald. Ja. Hvad blev skudt anderledes? Ej. Jo, der er en vej. Har du altid været det? Det tror jeg. Har du noget, jeg sagde bare noget. Jeg tænkte bare, det er sjovt, fordi jeg har bare slet ikke spillet Fortnite, så mappet det jo inden for siden 2 uger. Eller sådan. Det kan faktisk godt være, at der er sådan en vej over det hele. Det plejer det ikke at være. Det betyder biler. Vi skal ud og køre, drenge. Altså, skal jeg lande ned på den der bil, så man kan køre ind? Run, jeg skal med. I har det våben her. Ja, det er noget over. Kan man ikke det? Ej, for helvede. Der er ingen kommer over. Jeg tror, de kommer herover. Ingen nok. Hvor er den ram? Det er uheldigt. Jeg ved ikke, hvordan jeg blev ramt ved den ikke der. 2 sekunder. Du kan køre ind og se på en video. Nej, jeg går bare ind og googler chapter 2 map, så man kunne se, hvordan det så ud, dengang det lige kom ud. Der har simpelthen været vej hele tiden. Peace. Men der er kommet en vej i Fortnite. Prøv at høre, hvornår er den her artikel fra? Ja, den har været der. Det er noget, vi bygger os ind, drenge. Det var der hele tiden. Fuck. Så må vi bare gang med fisk, jo. Men de er vel... Ja, vi fanger den ikke. Jo. Gotta believe. Nej. Okay. Jeg så en laserbeam, han sad og brokkede sig på Twitter i går. Han havde prøvet i, jeg ved ikke hvor mange timer. Og så den eneste måde, de fangede på, det var ved at have lavet en sådan 100-mand custom lobby, hvor de sad og prøvede i 2 timer eller sådan noget. Fisket hele tiden. Så var der en eller anden, der fangede den. Det ikke. Man skal dobbeltfisk. Jeg skal fiske dig, mens du fisker en fisk. Fisk mig. Fisk til dig. Fisk til mig. Fisk til alle. Fisk til mig. Hej. Jeg kan ikke se noget som helst. Hvad er det der? Dude. What? Det er jeg ikke, Zico. Sådan der nok. Er det? Okay, super. Nej, han bruger selvfølgelig ned i vand. Han døde af fall damage, for han landede på min bælts. Sådan. I kan ikke gøre noget. Det ligner bare, der er en bot, der er gået amok her. Vi bygger bare enkelt portals. Det er ude i marken, det er udskort bag der. Jeg har måske ikke tjernet. Vi hopper lige ud her. Ja. Han er fuld. Han er skjold, ham her. Har du tænkt til mig? Ja. Det er ikke sjovt. Oh. Jeg er nok død her. Jeg er klar match. Ja, vi får ham lige. Ja, jeg er fuld på mig. Jeg er ikke nogen match. Så alligevel, de kan jo lave alt. Skal jeg lade den, der lyder ligesom den der Megalodonia, eller hvad den hedder, fra Undertale, den er vold. Du.
Fabian. Ja, men den kender du godt, Kodding. Den er gode. Altså, umiddelbart, din version af nej, den. Nej, det nej, nej. Okay, nej, nej, men sådan den originale. Jamen, det kan jeg ikke svare på, for jeg kunne ikke lige... Nå, okay. Altså, afhovedet, må jeg indrømme. Nå, okay. Det var selvfølgelig ikke nemt. Og selvom at jeg synes jo ellers, du har en fantastisk sang. Ja, det synes jeg også. Men lige der, det, jeg tror bare ikke, det er dit toneleje lige der. Nej, jeg kan godt lide, Zach han muter lige der, det er, så han lige griner, uden jeg hører det. Jeg sidder lige og rømmer mig, hvis det er okay. Ja. Jamen, det er jo det. Er det den, du gerne vil have? Det er helt, det er helt okay, faktisk. Vi skal til Risky. Dan Lam. Put man anden på nej, den. Nej, kønne. Fy. Okay. Gør det. No balls. Det er det, at jeg lytter til ham med flest subs, Snuffy, så det... Han er parkeret. Hvor er du på den ramte den der? Han er parkeret sig selv, men han blev ikke ramt af den. Han ramte kun mig. Oh, han er fuldskald ham der. Jeg ved ikke hvordan jeg ikke... Det forstår jeg ikke helt. Altså jeg har lyst til at lande på en lama igen, men den er tabt. Ja, det er den. Men jeg er godt. Lad os prøve at lande sådan nogenlunde. Jeg lander herude på en lama. Jeg kan ikke lade være. Enhed så. Input. Det var en mærkelig måde, han gik på. Godt, Saki. Hvorfor kan jeg ikke? Oh, the aim, oh, the aim of dreams. Få en her. Ja. Hvordan rammer det der mig? Oh my god. Jeg er død, jeg kunne. Jamen, jeg skal lige have med jer. Ja, vel. Det var ham, der dræbte mig. Nice. Jeg tager en ufiskort. Det ser mærkeligt ud, det her. Kan man kigge? Øj, det er helt grønt nu. Ja, det er underligt. Er det lort? Kan bots finde ud af at bruge en reboot-vane egentlig? Nå ja, I har gjort det. jeg kan faktisk ikke finde ud af at bruge en reboot-vane lige nu, så det er det, jeg laver. Ain't nok. Jeg er da krat i med Vanadas. Åh, der er ingen close på mig. Jeg kan ikke bytte, fordi jeg er i gang med rum. Er der flere? Ja. Ja. Du har 1 HP, mate. Thank you. Hvad er det sidste? Det tror jeg, han døde insta. Jeg kan se en lame mere! Det er krat i med løgn. Hold kæft, jeg ser mange lamaer i dag. Du er simpelthen en lame. Det er 3 lamaer på 2 games. Det er mange lamaer på 2 games. Det er faktisk okay, god. Det er det. Det er ikke dårligt. Den går jeg lige over og henter. Nej, skal det. Han er 1. Han er ikke meget skørt ham der. Dang, jeg får et af de kills. Vi kan lege. Jeg kigger på noget... På noget grønt? Jeg kigger på noget enemies. Nå, er det træ? Nej, det er ikke træ. Han havde meget liv ham der. Vent, nej, jeg vil også være med. Emote mig! Finde ud, hvor lagde man? Ja, det er jo også det, jeg sådan havde tænkt på. Jeg skal nok sige til, når jeg ser den. Så der er Kevolution, står der herude. I stedet for Evolution. Så er det Kevolution. Godt, du lige egnede den ud. Ja, quick mass. Og selvom det kan metal at gøre. Her kan man stå. Jeg kan få det. Man kan ikke fiske i det der lille noget. Okay, good to know. Det kan godt være, det ikke er så praktisk. Jeg har fundet en lame. Der var lamaen. Så det er 4 lamaer i 3 games, eller hvad? Det er ikke helt lovligt. Det er bedre. Er der overhovedet 5 lamaer mere, eller er der 3? Jeg ved ikke, det. Ingen ved det. Alle taler om det. Ja. Jeg vil ikke se, om det ikke se, om det fordi jeg er inde i parken. Fork and knife 17. Der, jeg fik ham. Det var fuldskræmsen. I nok. Get knife. Kast. I first. Der er en, der løber derovre. Han ser også lidt forvirret. Han bygger en én væg, og så... Man kan ikke gribe ham. Han looter? Jeg prøver spæ... Okay, det kan man. Jeg tror måske, der er sådan... Godt, I don't know. Ja. Der bytter jeg lige en blå AR ud med en blå AR.
Det er 100 IQ. Ja, det er smart gjort. Du markerer en stol, når det er. Man ikke en stol, jeg med en bænk. Jeg har fundet en lama, Mia. Så det er jo 5 lama i 3 games. Det er altså vores lille regnskabsmand, det der. Ja, ja, ja. Der var Rainbow og mig. Ja, men vi er der hold på os. Er du sniped ham over mig, tror jeg? Jeg har hide. Ja, ja. Du er der. Ja, ja. Hvordan fanden rammer den mig, den der? Du har 1 HP. Hvordan ramte den trap mig, når jeg står? Åh, shit. Der er kraftet min bane også. Er ikke nogen af dem der har havde nogen mats? Nej, det ligger lidt zone, altså, men jeg tager det op i. Ja, jeg tror. Ja, 35 mats som drøm. Very nice. Ikke dårligt. Guldfisk i stedet for. Det er det, vores held er slet ikke opbrugt endnu. Okay. Jeg lander lort. Jeg er lort. Jeg har fundet en lame. Jamen, så får vi jo ikke guldfisken for helvede, Saki. Den skulle du ikke have fundet, den der. Det er en guldfisk. Ja. Skin. Det er dingeling 20-tid. Dingeling 20-tid? Der går 10 sekunder, så har du fanget den der. Nej. Jeg giver dig et minut. Okay. Der er extended time. En af dingeling 32. En arm 105. Fucker skin. En nok her. Jamen, jeg ramte jer lidt før. Hvem har du? Jeg pickaxe ham ikke! Nej, jeg pickaxe ham ikke! Pickaxe! Jeg pickaxe ham. Som hævn. Okay, jeg bliver double rest. What? Så stopper han bare. What? Jeg skal gå ud og tage nogle af deres fucking pistoler, som de har fået af det her. Okay. Were you raised in the barnet? Get revived inside the fancy barnet, yes. Er det en challenge? Ja. Det vil jeg også have. Uffi! Du skal ind i laden. Ja, ja, der er på vej derinde. Vi ses, hej hej. Hvordan døde du ikke landet i hovedet? Lige lidt bedre. Vent, tager man så ikke forløbende til det? Hej, Uffi. Nu skal jeg lige kravle herinde. Uffi, nej, du skal ikke smide. Nej, Uffi! Nej! Uffi! Du bliver raced her, mate. Det er mig, der får den achievement. Luffy! Nu. You cannot crawl away from me! Luffy! Åh, vi ender med at dø alle sammen. Ah, fuck you! No, vi skulle så meget bare have trade raced at kunne. Det der gad han ikke administrere. Nej! Okay, jeg racer dig, så kan du lige give den til mig bagefter. Det er forkert, men det kan du. Du skal virkelig være hurtig, inden han kommer. Kom igen, Luffy! So bad. I will fisting you. Ej, kravler lige ind her. Tak. Yes, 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 yes. Oh, snydt. Oi. Oi, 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 oi. Det var ikke noget often. Vent, fiskestang, fiskestang, fiskestang. Fjert, nej, nej. Nej. Han samler den ikke op. Nej. Han droppede ham ellers en. Ja, jeg så det godt. Held og lykke med at få brugt det med et kære. Lolololol. Oh my god. Okay. Madam. Hey, hvorfor kan jeg ikke trykke op på min pik? Altså, jeg mener, hvis vi nu kan blive nok, så kommer vi til at lege med ham, ikke også? Jeg er kæmpe tennis. Jeg tror måske det også. Men mit blume virker ikke.
Altså virkelig ikke. Okay. En joke. Hvad er det så? Jeg giver dig 20 minutter, så har du fat. Nej, men jeg kan huske, hvad du sagde. Så nej, det... Ding, med. Ding, ding. 20, tror jeg var mit hint. Og det skulle være et nyt skin. Okay. Hvad betyder det, når man dinger, kønne? Altså, man HS'er. Nej, er man stiger level for helvede, og du har spillet World of Warcraft? Nej. Det er heller ikke, men jeg ved, at du betyder, at man stiger level. Og hvorfor det ingen? Jeg har sagt ding, ding, ding ved alle de andre levels. Jeg har kommet fra level 15 til level 20 i dag. Jeg kan ikke komme fra morges. Nå, på den måde! Åh, fuck, det var en anden en. Okay. Hvor er de henne? Der er hun nede mig. Jeg er død. Jeg må ikke tænke mig herfra. Kommer ned. Ned. Lyden i det her spil. Nej, det er... Åh, fuck. Åh, shit. Der kunne ikke lige... Oh my god, man. Oh my god. Haha. Det er bot. Den ene er nok, i hvert fald. Ja, det er bot. Og det er det bare. Jeg har den sidste også en bot. Skal vi gøre den griner med? Nej, er det en se... Okay, okay. Jeg prøver at bygge ham... Jeg prøver at bygge en ramme her. Kan jeg bygge ham der? Jamen, der er to. Au, for. Han snipede mig. Jamen, der er to tilbage. Det er ikke den sidste, der. Hvad er du? Det er jo her meget den sidste kønne, for helvede. Vi var der fire, og der var der to. Ja, der var der nogen, der var nokt. Jamen, hvor fanden lader den anden, der var nokt hen? Jeg ligger der hernede, eller et eller andet sted. Nå, okay, ups. Ups er good, doggo. Jeg fik en af timen. Hvad sagde den? Jeg pet ham her. En, her var han død, en stamme der. Så det må have været den sidste. Åh, der er en mere. Okay, det var på den hold. Oh my. Fuck. Altså, der løg jeg lidt over mig selv. Han er low. Ah, før HP. Eat it. We are getting absolutely. Jeg kan ikke se dig på båden. Nå. Han er nok en en. Og bare, okay. Jeg redde lige på båden, jeg ved ikke, hvordan det er. En nok. Blop, blop, blop. Jeg lige med mig. Ja. Lame! Min lame, mit på bjerget. Dem har vi fandme fundet mange af i dag. Hold da kæft, mand. Fik, hvad er det, metallet? Jeg har 800 mass. Den lame mio! What the fuck is going on? Oh my god, jeg skal snipe for noget øst. Det er et not cool moment, det der. Det er det fandme ikke, nej. Okay, det var den på. Ja. Yeah. Hang trap. Fuck, hang trap. Det havde han. Så gør det, så gør det, så gør det. Så. To boys med to store peniser, det her. Jop. Ej, come on. Og her er drops. Han by... Han har sit uramre, jeg kan ligge med at bygge. Okay, der er nogen, der har for mange match, der må gøre sådan noget, det her. Jop. Hvad ved du, om jeg rammer, eller om jeg ikke rammer, altså? Så... Kan ikke have med andet, end at match stemmer. Jeg har fandme brugt mange allerede. Håber ikke. Han kan godt bruge flere. Ui. Jeg har masser af match, det skal du slet ikke tænke på, mate. Det er ham, der er, han har bygget så fucking meget, han må da have. Han må snart være tør. Han har selvfølgelig fået deres match nu. Oh, fuck, det var ikke det, jeg ville have sat den ved. Mange match har han tilbage, kan man ikke se. Nej. Han har bare scrimmet hele vejen igen. Altså, ja. Og han er bare match for days. Vi fandt to lame, er det ikke nok? Han har nok fået den sidste reg. Jeg er på
Jeg har fået 2 RPG'er. En gamer ham her. Han edit. Alt muligt. Han er fanget. Ikke han trap. Han har ingen traps. Okay. Okay. Ja, det er jo ikke, altså, det er jo ikke overraskende mere, kan man sige. Dem har, det er kratte med mine lama der, ja. Dem har vi fandme fundet mange af. Jeg tror ikke, vi får den i dag. Nej. Jeg tror ikke, vi får den aldrig. Men du ved. Men vi så 100% af de skud, man ikke tager at købe. Det er det. Prøv at se, om du kan nakke ham dernede. Okay. Kigger meget. Det kunne jeg godt. Det er Brainiac. Han har fået en mat til mig, ham der. Så må vi fiske videre. Hvor langt skal vi? Er ikke nogen båd herinde? Jo, jeg tror, der er han lag med mere, for helvede! Sådan. Jamen, så det er da vanvittigt. Jeg ved, vi kan finde en fisk der, men vi finder bare mange lag med. Hold da, jeg tror aldrig, jeg har fundet så mange sådan på en dag før. Eller i hvert fald ikke et antal spil, vi har haft som samlet. Hvad er det, de har ændret? Hvor mange lag med der er i et game? Det skulle man næsten tro. Alle skal have en lama. Fordi der er fandme mange. Jeg vil bare gerne have hejgeren ham der. Prøv at spørge mig ud, ham der med. Oh my god, det er det godt. Han har ramt 160. Det er en gold trooper. Er han på dig? Ja, lige leder nu. Han er laser. We are getting in, mate. Han er død. Jeg ramte 30. Han er han er en rører noget. Han skal slappe ind med de rocks der nu. Det skal han. Han bygger altså rammer ham her. Han er en gamer. Stadig low, men nej, han er ikke så. Ja, han er low ham her, men han bruger en mini nu. Oh my god. Kom igen. Havde et HP efter hvad? Jamen, der er nok andet. Han havde sikkert også en masse fisk, så jeg skaller ham ellers. Ja, det er uheldigt. Det må blive en anden dag med den der gyldne fisk. Yes. Vi skal nok få den en dag. Vi får nok det. Jeg kan lide din optimisme. Jeg får den en dag. Det kan jeg mærke. Ja. I er 2022. Okay.